Det var et flot klap, var det ikke det? Godt. Hej alle sammen, mit navn er Johanne Milan, og jeg vil rigtig gerne byde jer velkommen til min videopodcast Unisont, hvor jeg inviterer nogle af Danmarks bedste sangere og performer ind til en nærværende og nørdet snak om deres liv og deres virke. Og til sidst i podcasten ender vi med at synge en lille sang for jer, for jeg synes personligt ikke, der er noget federe i hele verden, end at synge en sang med et menneske, som man ser op til, og som man beundrer rigtig meget. Så velkommen til, og velkommen til dig, Søren Torpegaard Lund. Tak for det. Her i Unisont. Yeah. Jeg har skrevet et lille skriv om dig, som introducerer dig for vores seere, og som jeg har glædet mig meget til. Det er efterhånden en lidt lang tekst, fordi du har jo lavet et par ting. Så hæng på. Godt. Søren, jeg har virkelig glædet mig til at introducere dig for vores seere i dag, fordi du har om nogen gjort dig bemærket på de skrå brædder, og er også i gang med at tage de første spadestik til en solokarriere, som er meget spændende. Du er opvokset i Gudme på Fyn, sammen med dine forældre og dine 2 brødre, og du er den eneste i din familie senere hen, som beskæftiger sig med noget kunstnerisk. Du begyndte at spille amatørteater som 10-årig på Niver Voldspil, og hvis jeg husker rigtigt, så var det Oliver Twist som 10-årig, ikke? Mm. Som 15-årig starter du på Viby Efterskole, hvor du virkelig bliver bidt af at spille musicals, og føler, at det skal være noget mere. Og som 17-årig kommer du ind på den danske scenekunstskole musical i Fredericia, hvor du er en af de 8 udvalgte på årgangen 2016 til 2019. Og du er også den yngste, der nogensinde er kommet ind. Hey. Er det rigtigt? Måske. Jeg tror det. Altså på det tidspunkt. Ja. På det tidspunkt er du den yngste, der er kommet ind nogensinde, ikke? Jeg er ret sikker på det. Godt. Ja. Vi er ret sikre på det. Ja. Og efter skolen, der går det stærkt. Og du spiller den ene store rolle efter den anden, hvor du sidst har spillet ingen ringer end Tony i West Side Story i Operan. Og du med den rolle også får lov til at synge for vores allesammens dronning Margrethe til hendes 50-års jubilæum. Daisy. Og ikke nok med det, for når man googler dig, Søren, så dukker der et par artikler op af dig. Hey. Ja. Så jeg læser lige nogle af titlerne højt. Ja. Okay. Den her, den er fra DR.dk. Grand Prix-deltager plejede at censurere sig. Nu er han klar til at vise hele Danmark, hvem han er. Og Billedbladet har en artikel, der hedder Søren Torpegaard Lund stillet op til Grand Prix'et, og nu er der mere på vej. Og BT har også været i gang, og de skriver Søren fra Syfyn i Melodi Grand Prix. Modet er min superkappe. Og hvis man nu er den opmærksomme lytter, så hørte man nok, at der i alle 3 artikler er blevet nævnt noget med Melodi Grand Prix. For det er nemlig sådan, at du her i 2023 stillede op i Melodi Grand Prix med sangen Lige Her, som har over 150.000 afspilninger på Spotify. Hey. Give it up. Og nu har du også udgivet en engelsk udgave, som hedder In a Perfect World. Og alt det her har du altså opnået i en alder af bare 24 år. Bum. Og selvom dit CV efterhånden er meget langt og meget flot, så formår du stadig at holde fast i din ydmyghed og en ærlighed omkring, hvem du er og hvad du står for. Du er hårdt arbejdende, du er en fantastisk kollega, og så er du et af de mest inspirerende mennesker, jeg kender. Så Søren, velkommen til Unisont. Tak. Jeg er meget glad for, at du har lyst til at være med i dag, og jeg glæder mig til at nørde med dig og lære dig dybere at kende i det her format, og også blive yderligere inspireret af dig. Så det var den Johanne. Introduktion. Ja. Ej, jeg blev næsten helt rørt. Jamen, hvordan er det sådan at få sådan en, nærmest sit CV opremset for en, eller sådan? Det er en meget sjov størrelse, synes jeg. Mm-hmm. Altså, fordi jeg kan på mange områder godt tit stadig føle mig ret ny i branchen. Det tror jeg måske også, du kan. Ja. Altså, men når man lige, altså det er jo snart 4 år siden nu, at vi blev uddannet.
Så der er jo alligevel sket lidt, og vi er jo ikke så nye mere. Nej. Og det skal lige siges, mig og Søren har gået på hold sammen på den danske sceneskole, guldholdet. Ja. Men ja, det forstår jeg godt, at jeg kender godt den følelse af stadigvæk at føle sig ret ny og grøn. Ja, men det er også fordi, der er så mange ting, jeg stadig på en eller anden måde ser frem imod, og som jeg har lyst til at prøve og sådan noget. Men når man så kigger tilbage, så er der jo, så er der alligevel prøvet nogle ting. Jamen, tænker du nogensinde over det der med alle de ting, du har lavet? Eller er du mere sådan en, der bare tænker fremad? Nej, men nogle gange kan jeg godt sådan komme ned i sådan nogle huller, hvor jeg, altså... kender du det? Hvor man både sådan kan google sig selv, og altså være helt sådan narcissistisk omkring... Men også lige sådan på dårlige dage lige være sådan, okay, jeg har faktisk... Ja, det går fint. Ja. Fordi man godt nogle gange kan blive opslugt af alt det, man så ikke har opnået endnu, eller... alt det, nogen ved siden af en, som dig, har opnået, som jeg ikke har prøvet, og som jeg også gerne vil prøve, eller... Så det var faktisk virkelig dejligt lige at få opbremset, og jeg er virkelig stolt af de ting. Det forstår jeg virkelig godt. Har du det nogensinde sådan, fordi det kan jeg selv godt have nogle gange, fordi man bliver på en eller anden måde også lidt afhængig af en slags opmærksomhed. Altså det der med at opnå ting, eller lave ting, lave fede ting, lave seje ting, som andre mennesker også synes er seje. Når du ikke gør det, altså når man ikke lige er i en periode, hvor du for eksempel er med i Melodi Grand Prix, som jo er en stor oplevelse, får du det nogle gange sådan hvad? Nu er jeg jo bare altså, forstår du, hvad jeg mener? 100%. Ja, altså, er det så der, du går ind og ser gamle YouTube-videoer? Altså eksemplet med Melodi Grand Prix var jo simpelthen, at det har jeg snakket med nogle af de andre deltagere om også, at når man ikke vandt, så var det jo simpelthen bare fra lørdag til søndag, bum, slut. Ja. Altså, så var den oplevelse ligesom sket, og det var kæmpe opmærksomhed på en i en måned, hvor der var hyperaktivitet omkring det, man lavede, og sin deltagelse. Og også fra min egen sådan platform, at jeg hele tiden sådan postede ting og gjorde opmærksom på, at nu var det her, det skete og sådan noget. Det var også en kæmpe drøm, der gik i opfyldelse, og så var det bare slut dagen efter. Ja. Og så var det virkelig bare slut. Altså der var selvfølgelig sådan nogle dage efter, hvor det stadigvæk var lidt, hvor der var lidt buzz omkring det. Men så var det bare, var det bare det. Så skulle man ikke videre jo. Og sådan, men der snakkede jeg også med mange af mine kolleger om, fordi jeg arbejdede på Grease. Ja. Under det hele var jeg med i Grease. Så jeg havde noget at stå op til, noget arbejde, og noget, der også var, altså det var jo også en kunstnerisk stimulans, jeg fik der på en eller anden måde. Men noget helt andet jo. Men jeg er virkelig glad for at have de der var jeg også baren med kæmpe gåse. Hvad hedder det? Gåseøjne. Ja. At der var jeg bare ensemble. Men det var virkelig rart at lave noget, hvor det var mere sådan rugbrødsarbejde, og der var ikke opmærksomhed på mig. Nej. På samme måde. Ikke at det ikke er en svær opgave, fordi jeg skulle lave helt meget sindssyg koreografi og sådan noget, som var nyt. Men det der med at så lave noget ved siden af, hvor jeg var totalt i front og fik lov til at stå som mig selv på en helt anden måde, var ret spændende. Hvordan er det anderledes? Altså fordi et er at stå på en scene som en karakter, og være at have et manuskript og øve noget op i mange måneder eller mange uger, hvor at man ligesom kan putte sig lidt bag det eller sådan. Men hvordan for eksempel er det anderledes at stå som Tony i West Side Story til at stå som Søren på en Melodi Grand Prix scene? Ja, det var virkelig noget, jeg snakkede enormt meget om, og blev sådan opmærksom på, at gud, der er egentlig nok en ret stor forskel, samtidig med, at det er der måske alligevel ikke. Altså fordi hele min profil i Grand Prix var ligesom, at jeg var vant til at stå på en scene, måske i forhold til nogle af de andre deltagere, på en anden måde i hvert fald. Så den erfaring med altså, ikke at være nervøs for at stille sig op på en scene, var i hvert fald noget, jeg kunne bruge. Men der var jo ikke noget at gemme sig bag. Så når man står i en forestilling med en rolle, kan man jo gemme sig bag, at det er enten en instruktørs valg, at jeg gør sådan her, eller det er simpelthen sådan, replikkerne er skrevet, og det er sådan, typen er. Men her, der skulle jeg jo finde ud af, hvad er det, jeg vil stille frem, og hvad er det, jeg vil vise, hvilke sider af mig selv vil jeg vise, hvilken profil vil jeg have. Og jeg snakkede enormt meget med det team, jeg havde omkring mig, at normalt i Melodi Grand Prix, kan de få nogen ind, der er helt grønne, som heller ikke sådan ved, hvad deres profil er, og så skal man faktisk bygge et eller andet op omkring dem. Men hvor vi snakkede enormt meget om, at jeg fik lyst til at se, hvor meget jeg kunne skrælle af,
Og så i virkeligheden, hvor meget jeg så kunne putte frem, der bare var mig. Mm-hmm. Fordi det var jo det også sangen var. Altså hvor meget skrællet ned og ren. Og, og hvad kunne det så tåle? Hvad kunne mit udtryk så tåle? Men det var noget helt andet. Ja. Og meget mere sådan, jeg skulle selv stå på mål for det hele. På en anden måde, fordi det var mig og min personlighed og mit udtryk. Og det var mig, der valgte alt, hvad jeg ville. Der var ikke nogen, der tog noget ned over hovedet på mig, som der normalt er nogle gange. Føler du er kommet tættere på dig selv i den oplevelse? Jamen, både og. Altså, fordi jeg tror altid, jeg har haft en følelse af, at jeg har været ret tæt på mig selv. Ja, det har jeg også en følelse af, at du har. Jamen, det jeg kommer også dybere og dybere og tættere på mig selv, som dagene og årene går. Men der, hvor jeg er, har jeg altid været sådan rimelig i øjenhøjde med mig selv. Men det kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om, faktisk. Fordi nu har jeg gået i klasse med dig i 3 år. Og jeg oplever den samme sådan, at du hviler meget i dig selv. Mm. Hvor kommer det fra? Fordi at der er jo, i hvert fald mig selv, og sådan, jeg er stadigvæk i gang med sådan, hvad er mit udtryk egentlig, og hvad er det egentlig, jeg har lyst til, og hvad er det for nogle meninger, jeg har, eller sådan. Min rejse har nok været længere til at komme hen til mig selv, end jeg føler, din på nogle punkter har. Eller sådan, du har i hvert fald bare, som du siger, du har altid været meget tæt på dig selv. Eller sådan, hvor tror du, det stammer fra? Jamen, jeg tror, det er... Altså, jeg tror på mange måder, at så er vi måske altså, samme sted i rejsen. Det kommer an på, hvad for nogle øjne, man ser på sig selv med. Og jeg har altid haft en stemme, altså så længe jeg kan huske, der altid har overdøvet kaosstemmen. Mm. Som alle mennesker jo har. Altså det der med, når jeg gør det her, eller siger det her, så... fuck, hvad tænker folk ikke om mig, bla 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 bla. Men så er der altid en stemme bagefter, der siger, og det var så bare tanker. Hvad kan du bruge det til? Og så er ligesom, at det er den, der har det afsluttende ord, og så kan jeg fortælle mig selv, men det var okay, eller det skal nok gå, eller i morgen er der også en dag. Men når jeg kigger tilbage på sådan, hvor jeg var på skolen for eksempel, så var jeg jo også en helt anden, og jeg har jo udviklet mig til noget, der er tættere på mig selv nu. Men jeg tror bare, jeg accepterede, at der, hvor jeg var på det tidspunkt, det var mig lige der. Mm. Altså, så også meget, vi har også meget sådan noget med maske jo på skolen. Maskearbejde og maskefornemmelse. Og jeg tror også sådan rimelig hurtigt, jeg fandt ud af, at jeg synes, det er virkelig kedeligt, hvis jeg skal... Hvis det der med at finde sig selv er, at man finder én person. Mm-hmm. Altså, at man har jo alle mulige forskellige personer i sig. Ja. Og de kan komme til udtryk på forskellige tidspunkter af dagen, eller i forskellige perioder af ens liv, og så jeg tror, jeg er meget bevidst om, hvad det er, jeg sætter frem. Mm-hmm. Og det også er mig, selvom det er noget helt andet, end det, der er herovre. Ja, så sådan meget sådan en balancefølelse hele tiden. Mm. Og så kan man, altså så nogle gange, så virker det jo slet ikke. Nej. Og så ligger man derhjemme og bare sådan, okay, ikke trække vejret. Men så tror jeg selv, når jeg er i det, er jeg meget bevidst om, godt, så er jeg i det her nu, men det kommer ikke til at vare for evigt. Det kan godt være, det varer længe, men... Men det skal nok gå. Ja. Så sådan en, det skal nok gå stemme. Okay. Som du har generelt. Ja, og så tror jeg også, altså fordi mine forældre... Der kommer lige noget vand. Skål. Skål. Mine forældre blev skilt, da jeg var 9. Ja. Og der... Altså jeg kan... For det første husk, da de kom gående ind og ville fortælle det, altså at jeg inde i mit 9-årige lille hoved kan se i deres øjne, nu vil de fortælle, at de bliver skilt. Nej, så sådan, er det rigtigt? Ja, og det har vi da ventet på. Eller sådan. Så jeg på en eller anden måde har altid været meget sådan bevidst i de situationer, der har været omkring mig. Ja. Og så blev de jo skilt, og så var det meget sådan noget med en far, der arbejdede meget, en mor, der var på uddannelse i København og sådan noget, og så vi har bare også skulle klare os selv, og det har faktisk været ret fint. Ja. Vi er blevet enormt sådan selvstændige af det, føler jeg meget af mine brødre. Ja. Eller i hvert fald på den måde, at vi er okay med at gå vores egen vej. Mm. At vi er blevet opdraget med i det, der så også var noget kaos en gang imellem. Ja. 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 Men hvordan bruger du så den følelse i arbejdet, eller gør du det? Jamen det er jo så det, jeg arbejder med, fordi nogle gange så føler jeg så, når jeg går ind i et arbejdsrum, at jeg lidt mister det. Okay. Hvilket er røvirriterende. Nå, spændende. Fordi når jeg så går ud fra arbejdsrummet, så er jeg sådan, det der mod, jeg har til at gå ud og være mig selv, hvorfor er det ikke, jeg altid har det, når jeg går ind i et arbejdsrum? Og det er fordi, sjovt, der er vi bare helt vidt forskellige. Ja. Eller der føler jeg det totalt omvendt. Jamen, ja,
Mit mod kommer i arbejdslokalet. Jamen, og det er jo også det, jeg ser op til ved dig, at jeg ser, at du tager modet med ind fra start. I første sekund, du går derind, og det er måske også bare noget, jeg arbejder med at acceptere, at sådan er det bare ikke for mig nødvendigvis. Men jeg ved også, at når jeg står på scenen til premieren, så har jeg det hele med. Ja. Så er modet der, så tør jeg godt. Ja. Men det er virkelig noget, jeg skal bygge op derinde. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg føler, at jeg skal bevise noget, eller... Ja, jeg tør ikke på samme måde bare fuck det op og slippe det hele, og bare... Jo, i nogle ting gør jeg. Altså sådan, i Oliver, for eksempel, hvor jeg spillede en karakter, der slet ikke skulle være noget bestemt, eller være for du spillede pæn. også Oliver på det nye teater, ikke også? Jo. Ja, du spillede den både på Nyborg Voldspil lige for... præcis. For 14 år siden, 13 år siden nu. Og så spillede du den igen, hvor du faktisk også blev talentnomineret. Eller du fik en talentpris. Ja. Nå ja, det har jeg slet ikke skrevet i din introduktion. Hey, han fik også en talentpris til Reumert. Det gjorde han. Det gjorde var han. Vildt. Nej, men det var i hvert fald bare en rolle, som var grim, og som jeg måtte gøre meget sådan... mere sådan atypisk Søren, fordi der er også nogen, der måske godt kan kende mig som være sådan lidt pæn og poleret udefra. Og en meget pæn mand. Meget pæn mand. Nå, men også sådan i min personlighed, når jeg møder folk til at starte med, er jeg også meget sådan høflig og meget sådan åben, og jeg er ikke så sådan fuckfingeragtigt egentlig. Nej. Det kommer senere, for det er der også. Han er der. Hey. Så det der med, det var i hvert fald et rum, hvor jeg mærkede, okay, den her slags type ligger et eller andet længere stykke inde i mig, så jeg kan bare sådan fuck det hele lidt mere op. Det var en virkelig fed følelse. Nice. Men det var også fordi, det var noget, der var længere væk fra mig. Ja. Og jeg synes, det er pisse svært at gå ind og spille noget, der er forholdsvis tæt på mig selv. Det forstår jeg godt. Fordi man jo bare, man kan jo direkte sammenligne med, så sagde jeg den der replik, sådan som jeg selv ville sige det i mit eget liv. Nej, det gjorde du ikke. Nå. Altså sådan, men det er de der tanker, jeg kommer til at gå ind i, som gør, at jeg ikke føler mig så fri altid. Ja. Undskyld, jeg er med. Jeg er totalt med. Sådan skal. Har du den samme ufrihed i, når du skal synge noget? Nu snakker jeg teknisk også. Det er faktisk, det er virkelig interessant. Ja. Men det er også fordi, i vores fag som musical performer, er vi jo meget, vi er sådan trehovedet drage, i forhold til at være danser, sanger og skuespillere. Triple threat. Nej, fuck, det kunne jeg ikke sige. Triple threat. Det er også svært. Triple threat. I'm not in English. Hey. Men hvor, altså, vi bliver altid konfronteret med enten at skulle bruge dem alle tre på samme tid, eller ligesom en af gangen. Og vi bliver også altid konfronteret med, hvad der er vores force, og også i hvilken sådan rækkefølge man ser sig selv i. Det er virkelig problematisk på nogle punkter. Ja, men det er også meget godt at vide, hvor man har sine forcer, så man også kan ligesom, altså hvor jeg har bare altid følt, at det sanglige var min force fra dag 1. Det har altid været det, der føles allermest naturligt for mig. Og det er også det, jeg allersenest er gået ind i, sådan, hvad er det egentlig, jeg gør teknisk? Okay. For det har altid bare føles som at tale. Ja. Altså, det har virkelig... jeg startede egentlig med at spille klaver, og så begyndte jeg også at synge, bare fordi det føles naturligt. Og så var det først på akademiet, og altså på lige et par år før, hvor jeg begyndte at få undervisning, og fandt ud af, hvad fanden er det egentlig, jeg laver med den her stemme. Tilbage. Men det jeg så vil sige i forhold til for eksempel Tony og det sanglige, det er, at jeg altid først og fremmest føler mig rimelig fri i det sanglige. Ja. Så det er aldrig det første, jeg sådan er nervøs for. Okay. I sådan en proces. Nej. Det har jeg altid en tro på, at det skal nok lande et eller andet sted. Jeg er meget mere interesseret i, eller spændt på, sådan, hvordan fanden får jeg landet sådan historien, rollen, det skuespilmæssige. Og specielt, når man så skal sætte de to ting sammen. Hvor lander det så? Også fordi jeg kan meget godt lide det der med at se en sanger, der er så fri sangteknisk, at de også er lidt ligeglade med pænheden af lyden. Fordi det lyder skide godt, så derfor så tør de også. Ja. Slip det fri. Jeg fuck lidt op. Ja, og man kan mærke, at de også så i deres danser, altså kroppen, de står ligesom ikke og fokuserer på, at det skal lyde godt, og så bliver de helt låst. Ja, det er rigtigt. Men jeg synes, det er ret spændende, at du selv nævner Tony, fordi at jeg var inde og se det,
Og for det første, det lød latterligt godt. Tak. Altså virkelig. Men for mig som seer, når jeg kiggede på dig med Tony og hørte dig synge, så på en eller anden måde, og det er et kæmpe kompliment, men på en eller anden måde, så virkede det enormt sådan, altså du har virkelig taget stilling til, hvad du sang, altså hvordan du sang, hvad du sang. Ja. Og jeg var meget imponeret over de valg, du havde taget, husker jeg. Altså, fordi det bare, jeg slappede totalt af i det. Jeg var ikke bange for, at du skulle synge falsk. Jeg var ikke bange for, at du ikke kunne holde tonen. Jeg var ikke bare, altså, nogle af de ting, som vi arbejdsskadet mennesker, når vi sætter os ind i et teater, kommer til at vurdere på. Ja. For det ved jeg ikke, det gør jeg i hvert fald, kommer jeg til rigtig meget. Og det er nok noget, jeg nok aldrig rigtig slipper af med, men så jeg er vildt glad for, når jeg så ser et menneske, som er så tryg i sin stemme og i sin teknik, hvor det så gør, at jeg også slapper mega meget af. Og jeg tror bare, jeg gerne vil have din hemmelighed. Eller sådan, jeg vil bare gerne vide, hvad du... Hvad for gør du? Hvad for gør jeg? Ja. Fordi at når jeg ser på dig og lytter til dig, så har jeg lyst til at kopiere alt, hvad du laver. Okay. I den måde, du gør det på. Ja. Altså jeg ved godt, jeg ikke kan kopiere din stemme og sådan noget, men de valg, du tager, og den sikkerhed, du har, og den modighed, du har i de valg, du har taget, synes jeg er vildt spændende. Ja. Altså, ja. Det er virkelig interessant, og virkelig glad for, at det er det, du har set. Altså fordi det er jo virkelig det, jeg også gerne vil se, når jeg sætter mig ind og ser nogen. Det er, at jeg kan slappe af, og jeg er tryg ved, at de har den. Også selvom det går lidt galt. Ja. Altså, at så kommer de bare videre. Præcis. Fordi det gik også galt. Men man kan også tydeligt se, om folk slår sig oven i hovedet, hvis de har lavet en forkert tone. Ja. Fordi det følger man jo med på, end hvis man siger, det skete. Eller og videre. Og videre. Ja, det rører mig ikke en fløjtende fis. Så rører det heller ikke publikum. Men det er virkelig noget, jeg har arbejdet med. Altså, det er også mega svært. Altså, det har været en mental ting. At acceptere, at mine 80%, det er mere end nok. Ja. Altså fordi specielt på skolen havde jeg virkelig sådan et perfekthedskompleks med, at både jeg havde forventning til mig selv, og jeg følte også, at andre havde en forventning om, at jeg bare skulle kunne ting virkelig, virkelig godt. Okay. Fordi jeg altid har haft i gåseøjne nemt ved ting, og at lære dem, så følte jeg også, at jeg skulle bare fucking have den. Ja. Og hurtigt. Ja. Men det gjorde det også enormt ufrit. Altså sådan godt. I arbejdet. Så det har jeg virkelig arbejdet med at acceptere, at jeg kommer aldrig til at være 100% altid. Og sådan bare i en sang kan man være på 110% på en tone, og så den næste tone, det er 80%. Altså sådan, og det bare går op og ned, og man kan ikke styre det en skid. Og hver dag er forskellig. Præcis, og det er helt okay. Ja. Og det har virkelig sat mig fri i ikke at slå mig oven i hovedet. Det gør jeg ret lidt nu, egentlig. Men jeg vil sige, rollen som Tony er stadigvæk noget af det sværeste vokal, jeg nogensinde har gjort. Ja. Så selvom det måske så nemt ud, så var det fandme ikke. Men det er jo det, der er svært. Altså det er jo det, der som er så nice og fantastisk ved dig. Du får det til at lyde nemt, når det ikke er nemt. Og det er noget af det sværeste, man kan komme... Altså man kan eksekvere, eller sådan... På en, altså, ja. Ja. Men jeg tror også, det er jo lige præcis med det parti, var det svært for mig, fordi at det er en genre inden for musical, som også går ind og ligesom leger med den klassiske verden, altså som er tættere på en opera-lyd. Specielt Maria-partiet, som jo er et sopran-operatisk parti nærmest, men det må heller ikke være helt derovre. Så det er sådan en sindssyg balance. Og for Tony, der må han godt være mindre operaagtig, men han kan også godt være mere opera, end jeg var. Jeg var ikke så operaagtig i min lyd, men jeg havde alligevel taget stilling til, det skulle være en mørkere lyd, fordi det må heller ikke bare være sådan min normale poplyd. Fordi det vil heller ikke passe ind i universet, og et 40-mandsorkester, og den måde Bernstein har orkestreret det på, er bare enormt inspireret af den klassiske verden. Men det, der så også er mega spændende ved Tony-partiet, er, at hvilket er sindssygt, egentlig, jeg har aldrig prøvet noget lignende, han skriver det sådan, at Tony det første han laver, der er at spille en lille hurtig scene med riff, og så synger han først en sang, så kommer han ind i næste scene, synger han en sang mere, går direkte over i den største duet. De går altså i et med hinanden, og det sker inden for 12 minutter,
Hold da op. synger jeg 3 sange. Det var så hårdt. Ja. Altså, fordi der skal man bare holde tungen lige fucking i munden. Ja. Det var virkelig sådan, det kunne gøre mig pisse nervøs. Fordi det var også det første sådan kort, man lagde. Ja. Men det, der så er ret spændende, er, at han også ikke kun komponerer det med et klassisk inspiration, men også ret rytmisk og jazzet, og sådan også latinamerikanske rytmer og sådan noget, fordi det jo også er de her 2 kulturer, der mødes. Så det første sang, han synger, er ret jazzet og super rytmisk svær. Så der tog jeg også stilling til, at der havde jeg ikke så meget mørk klang. Der var det meget mere sådan noget, der var lidt tættere på Søren. Og jo mere, at så møder han så Maria, Tony, så synger han sangen Maria, som er med meget mørk klang, og fordi det er en helt ny verden. Han møder lige pludselig Maria, og hendes parti er skrevet med mørk klang, så han bevæger sig direkte over i hendes verden, for ligesom at møde hende. Han placerer sig ligesom der. Ja. Og så synger de en sang sammen, og der snakkede meget med Thomas Bendiksen, som er instruktør, og ham, der var dirigent, om at det der mere rytmiske univers, som Tony var i, og det meget klassiske, som Maria var i, skulle mødes, når de synger Tonight, som er det første, de synger sammen. Det giver mega god mening. Så derfor så gled jeg sådan inden fra 12 minutter fra noget, der var sådan ret tæt på min egen stemme, stadigvæk en sådan større lyd, end jeg normalt ville lave, og så over i Maria, som bare var sådan en, jeg er blevet fucking forelsket, så det var bare kæmpestort, bortset fra den højeste tone, som jeg simpelthen både fysisk ikke kunne lave så meget mørklang på, men også fordi jeg ville meget hellere have, at det skulle være bare sådan et udråb. Altså det skulle bare være sådan en, jeg kaster op lyd. Og så gik den direkte over i en meget klassisk klang sammen med Maria, fordi han prøvede virkelig at møde hende der, hvor hun var i hendes stemme. Det var meget interessant. Shit, det lyder spændende. Ja. Og svært. Ja, og det var virkelig, altså jeg øvede mig fucking meget på at finde den der mørkere klang i min stemme, men stadigvæk bare være i min egen klang. Ja. Altså blande det sammen, sådan, så det ikke var sådan, at folk kom ind og hørte det, som kender min stemme, og de bare tænkte, hvad prøver han på? Altså, what the fuck? Ja. Det var meget interessant og meget svært, fordi det gør alt lidt hårdere at synge, når man ikke er vant til det. Altså, også fordi, at man kan sige, pigers stemme, de kan mixe det meget mere og synge i deres rangregister, hvor at mænd skal synge i deres fuldregister ret meget. Det er sådan, sangen er skrevet. Okay. Og fuldregister er bare hårdere for stemmen jo. Og så når man skal putte mørk klang på, så er det sværere sådan at komprimere og gøre mere sådan. Ja. Nogle gange i pop kan man slippe afsted med nogle ting, fordi man bare sådan. Du ved, så twanger man sig bare igennem noget. Ja. Men her, det kunne jeg bare ikke. Nej. Det skulle være åbent, frit og lækkert hele tiden. Der var ikke sådan noget. Jeg kunne ikke trække vejret i det. I noget. Det skulle hele tiden være sådan elastisk og ja. Så derfor blev jeg bare nødt til at synge det igen og igen og igen. Ja. For at mærke den der frihed. Men jeg synes, det er jo helt vildt at høre alle de valg, der er blevet taget fordi sang og spil hænger jo sammen. Altså, så det jeg er både mega imponeret og nysgerrig og altså sådan over, at I har taget så mange valg i forhold til det sangtekniske. Fordi det tror jeg faktisk ikke ret mange mennesker forstår eller lægger mærke til. Men når det ligesom er de rigtige valg, der bliver taget, så giver det hele mega god mening. Ja. Og når de forkerte valg så er taget, så føler man hurtigt opdager det. Ja, det er der, man tit som seer sidder og sådan, kan mærke, der er et eller andet, der ikke føles flow-agtigt. Eller sådan, det går ikke. Ja, man kan ikke helt sætte ord på det, men. Ja, præcis. Hvor man egentlig oplever, hvor vigtigt det er at tage de valg. Ja. Jamen, og så samtidig vil jeg også sige, at jeg føler ikke, at jeg er sådan en. Nogle gange kan jeg blive sådan helt bange for, at jeg ikke er en af de der skuespillere og sanger, der bare sådan tager sådan en sekundvalg, sådan helt til mindste sekund. Ja. Tit så er det noget, der ligesom. Det er jo først her efterfølgende, at jeg i virkeligheden har kunne se de valg, jeg egentlig har taget, hvor jeg sådan, gud, jamen, det gav faktisk virkelig god mening, men det føles meget mere intuitivt, og meget mere sådan, det er sådan her, jeg må gøre det, fordi det er det, der lige føles rigtigt, men jeg ved sgu ikke helt, hvorfor. Og så har vi ligesom kunne snakke om det i det, at det giver jo virkelig god mening, og det er jo også sådan, han har skrevet det. Ja. Men jeg føler også, du er meget intuitiv. Meget mere, end jeg er bevidst i momentet, eller meget mere, end jeg er sådan en, der forbereder mig virkelig meget hjemmefra, så bliver jeg nødt til at være intuitiv i rummet, for jeg skal mærke det hele der, før at jeg ligesom,
Jeg kan ikke bare sætte mig en måned før en produktion, og så, du ved, sidde og skrive, så skriver jeg lige note til den her replik, og den der sang, altså, det er lidt mere blevet en sådan ting sangteknisk, hvor jeg kan jo mærke, for at jeg skal kunne ramme den der tone, bliver jeg nødt til at gøre det her teknisk. Okay. Så det er jo et valg, som begynder at ligge mere sådan intuitivt, men det er jo et valg, jeg har skulle tage. Ja, men det er vel også mere en erfaring at vide. Ja, det er mere en erfaring, ja. At jeg bliver nødt til at gøre det her, hvis jeg skulle kunne gøre det her gang om ugen. Eller præcis. Sådan. Men har du så en, altså, en opvarmning, du laver inden? Har du nogle ritualer, altså sådan, i forhold til, hvad du gør, inden du går på scenen? På Westside, der havde jeg altså sådan en ting, jeg gjorde hver evig eneste dag. Og nogle gange på andre forestillinger, altså varmer jeg ikke nødvendigvis op. Nej, det kender jeg godt. Men det her... Det kommer an på, hvilken rolle man laver. Det blev jeg bare nødt til, fordi... jeg var så træt. Altså, fuck man, ja. Men det var bare så pisse hårdt, også fordi operascenen er jo ikke bygget til at synge med mikroporter. Nej. Så de var heller ikke vant til at lave lyd til os. Så den der projektion, som operasanger kan lave, hvor de kan synge over et orkester, var lidt det, man var ude for. For man fik ikke monitorlyd op på scenen, så det vil sige, at jeg kunne ikke høre mig selv lige så godt, som jeg plejer. Så jeg skulle synge simpelthen med mere volumen for at kunne høre, hvad det er, jeg laver. Okay. Og det er bare hårdere for stemmen. Det er mega hårdt. Samtidig man så også laver mørk klang, som er dobbelt hårdt. Ja. Og uvendt. Ja, for det er en muskel, der skal trænes. Præcis. Altså ligesom en guitar skal stemmes hver dag inden, så skal man jo også... Ja, men det, for mig handler det ikke så meget om at varme stemmen op, men at varme kroppen op. Ja, det er det vigtigste. Det kan jeg mærke, fordi tit, hvis man laver sådan nogle fællesopvarmninger, og man står og siger... så føler jeg egentlig lidt mere, at jeg synger mig ned før en forestilling, end at jeg bliver varm til en forestilling. Det forstår jeg godt. Det kan jeg sætte mig ind i. Men prøv lige at forklare, hvordan man varmer kroppen op, fordi jeg er sikker på... Fordi nogle gange, hvis jeg forklarer folk, jeg skal lige varme min krop op, så er de sådan her, hvorfor skal du det? Du skal jo synge. Ja. Så hvad gør du, når du skal varme din krop op, og hvorfor gør du det? Altså det jeg gør til at starte med, det er, at jeg skal have pulsen op, sådan, så jeg får sådan en følelse af gennemvarme i kroppen, og bare sådan, altså sved på panden. Mm-hmm. Så det kan være en romaskine, eller en cykel, eller, altså det skal ikke være sådan, at man løber 5 kilometer. Nej. Men sådan en grundvarme. Og så skal jeg varme mine mavemuskler op. Og det er noget, jeg har lært af Johnny Jørgensen, som var sanglærer. Hail Johnny. Hey, som bruger det, der hedder anorosing-teknik. Ja. Og det handler meget om, at kroppen ligesom gør, at du kan synge. Mm-hmm. Du kan ikke, det hele handler ikke om det, der sker op i stemmelæberne. Det er meget kroppen, der hjælper dig på vej. Og det, du synger med kroppen, ikke? Jamen præcis. Måde, så det er sådan noget med, at jeg laver det, der hedder benvip. Hvor jeg simpelthen bare lægger mig ned, og så putter jeg tit hænderne ind under min lænd for at støtte den. Og så ligger jeg sådan og vipper fødderne opad mod mit hoved, sådan en lille bitte smule. Ja. Og det strækker også lænden ud samtidig med. Og så er det sådan noget med, imens man gør det, og ligesom får varmet, virkelig mærker sådan, jeg spænder helt ned i de nederste mavemuskler, for det er det, der støtter alle tonerne. At man har en stærk mavemuskel, det nederste mavemuskler. Så laver jeg også vejrtrækningsøvelser samtidig, så det kan være at køre, samtidig med at du ligesom laver noget, der også får din puls til at køre, at du kan styre vejrtrækningen, for det er jo, når du synger, så er det jo en luftstrøm igennem stemmelæberne, og det der gør, at du kan holde lange, flotte toner, samtidig med at du for eksempel danser, er, at du kan have den samme luftstrøm hele tiden. Laver du ved? Når nogle sanger går rundt og ser sådan her ud, så er det fordi, man prøver på at udvide sin luft, ribben, eller sådan, så man kan have mere luftkapacitet ind i sin krop. Ja. Det ser totalt dumt ud, men det virker rigtig godt. Præcis, det gør jeg også virkelig også meget. Og sådan og strækker generelt, prøver at få strukket også hele sådan rygsøjlen og alt det bagerste på ryggen ud, fordi hvis det sådan føles stivt og også helt op i nakken, så kan det godt føles ret anspændt. Der er heller ikke noget værre end at gå på scenen, og så føler man, at man er, ens krop er væk. Præcis. Altså, fordi så er det så sidder det hele op i halsen, når man synger. Men ja, og jeg har bare tit en følelse af, at hvis jeg havde sunget en sang, inden jeg havde varmet min krop op, ville jeg ikke kunne ramme de samme ting. Hvis jeg så bare varmer min krop op, og faktisk slet ikke varmer min stemme op, så ville jeg allerede derfra kunne synge meget mere frit. I'm with you. Så det er bare det, jeg har fundet ud af. Jeg skal slet ikke stå i 100 år og bare og bælte og synge det høje af, for at kunne synge meget mere kroppen. Ja, præcis. Ja.
I forhold til sådan din egen inspiration fra folk, hvad lytter du så til? Fordi jeg tænker, når du laver Tony, så er du i en form for genre, hvor du skal eksekvere den. Når du laver Søren Melodi Grand Prix og din forhåbentlig snart nyere musik, så er du vel i en anden genre, hvor du laver nogle andre ting og nogle andre valg. Er der noget, du lytter til selv, for ligesom at finde de forskellige lyde, eller er det stadigvæk mere din intuition og din lyst inde i dig, der bestemmer, eller sådan det er nok meget din lyd? Det er nok meget en blanding. Altså fordi efter jeg selv er begyndt at gå i studiet og kommet ind i den musikverden, hvor jeg også selv skriver og sådan noget, så er jeg begyndt at lytte på en helt anden måde til populær musik og generelt folk, der selv er musikere. Altså jeg har fået øjnene op for det på en helt anden måde, og det var sådan en produktionsvalg, jeg lige pludselig lytter til, og sådan, hvordan producerer de det? Og, så det er ikke så kun sådan, hvor meget de synger, altså hvordan de synger. Nej. Det er også mere sådan helheden imellem det. For mig er det faktisk, det er meget sådan et univers. Ja. Jeg kan mærke, hvad er sangens univers, og hvad kan jeg godt lide i det univers. Og det kan så være, at de blander genre, og det gør, at man får et bestemt univers, eller at de bruger reallyde, og det er et bestemt univers. Det kan også være, at de har meget fokus på, at sangeren skal lyde enormt nærværende. Det er det, jeg virkelig godt kan lide. Så man kan mærke, at det måske ikke er så overproduceret. Ja. Men så er der også nogle gange, hvor de sådan lige går ud af en tangent, og så bliver det helt elektronisk, fordi det er et valg. Det synes jeg er mega interessant. Men jeg tror, at når jeg så laver en forestilling som Tony, hvor det er sådan en meget specifik genre også, jeg går meget op i at synge den genre, det er, med mit eget take, fordi jeg kan virkelig heller ikke lide, når jeg selv ser noget, hvor jeg kan mærke, du respekterer ikke genren, eller du har ikke forstået genren. Og det er ikke for at sige, at man skal synge noget på en bestemt måde, eller hvis du ikke bælter den der tone, så er du ikke en rigtig sopran, eller sådan. Det er ikke det. Det er mere det der med, hvis der er en, hvis der er for eksempel en, der skulle synge Maria eller Tony, og de ikke havde taget stilling til, at det kommer fra et mere klassisk univers, og bare går ind og synger det helt poppet, så vil jeg stå af med det samme, for jeg kan mærke, at så har du ikke helt taget stilling til, hvad det kommer fra, eller hvis jeg lige pludselig havde valgt, at nu vil jeg lave en lille popfrasering, fordi det synes jeg lyder lækkert. Det vil være mærkeligt. Men det er der jo nogen, der gør, men det er fordi, jeg tror, at for nogen, så er lyden bare vigtigere, end det fortæller. Men det kan jeg mærke og selv. Sit ophav. Ja, det kan jeg mærke at stå af på selv, så jeg prøver i hvert fald. Men der er også en hårfin grænse, føler jeg. Meget, fordi man skal også virkelig putte sig selv ind i det. Man skal jo gifte de to ting med hinanden. Præcis. Og det er noget af det sværeste. Det er så svært. Oplever jeg i hvert fald. Det synes jeg. Hvordan søren man merger, så man ikke mister sig selv i det, men stadig er tro mod det, der er skrevet. Præcis. Og som man skal lave hver eneste aften. Ja. Det synes jeg er noget af det sværeste, der er ligesom. Og det kan mørk klang tit være, for det kan tit føles ret uvandt og unaturligt for mange af os, der synger musical, fordi vi også er fra en lidt yngre generation, hvor meget af det er tættere på sådan radiopop i virkeligheden. Det er rigtigt. Det var i hvert fald ikke det, man havde lyst til at studere, da vi gik i skole. Nej, præcis. Altså, jeg skal synge på den klassiske. Bare sige det. Altså hvad snakker jeg om? Ja, præcis. Det skal jeg ikke bruge overhovedet. Men det var virkelig interessant, hvordan jeg faktisk endte med at føle, at det bare var en side af mig. Altså fordi... Jeg er faktisk også lidt ked af, at jeg var så modstander af den klassiske musical, da jeg gik på skole. Ja. Fordi jeg også oplever efterfølgende, at der er altså også ret fed musik. Ja. Altså fra ældre musicals. Ja. Og at det er skrevet utrolig godt, med, altså, hvor det virkelig, altså det er tænkt. Præcis. Altså det er virkelig gennemarbejdet. Ja. Og og der er jo mange, jeg føler, der er mange ældre musicalsangere, som lavede det dengang, som jo heller ikke synger super klassisk. Altså, og det fattede jeg aldrig, faktisk, før efter jeg kom ud. Nej, fordi så tror man det der med sådan, hvis jeg skal synge det der, så skal jeg synge det på den her måde. Ja, præcis. Og det er jo netop der, hvor man, når du så har hørt en, jeg ved ikke, hvad er eksemplet. Altså for eksempel bare Julie Andrews nu i Sound of Music. Hun er ikke vanvittigt klassisk, men hun har bare en klassisk træning, der gør, at hun kan synge det der Sound of Music parti. Så det bare er det nemmeste i verden. Men hun gør det med sin egen lyd. Fordi det er jo ikke sådan... Jeg kan i hvert fald bare godt tit blive sådan, når der er nogen, der synger klassisk musical, og det bliver sådan helt
over i operaverdenen, hvor man ikke kan høre teksten, og klangen overtager musikken. Så står jeg af. Men hvor Julie Andrews jo men, og det lyder jo flot, eller sådan, opera lyder sindssygt flot. Det er jo sindssygt instrumenter, jeg kan ikke gøre det selv. Jeg kan heller ikke gøre det. Men det er jo også en helt tredje snak, det der med opera og musical over for hinanden, og at det er ikke det samme, og en operasanger kan ikke bare gå ind og synge musical, og ligesom en musicalsanger kan ikke bare gå ind og synge opera. Det er virkelig to vidt forskellige verdener. Fuldstændig. Men der, hvor de så nogle gange går ind i hinanden, kan det virkelig også noget smukt. Mm-hmm. For eksempel med West Side. Altså fordi det er jo den måde, som du også siger, det er skrevet på, det sætter nogle følelser i gang. Hele orkestreringen i Maria for eksempel. Ja. Altså det er jo magisk. Men jeg synes jo bare generelt, at der ligger rigtig meget fedt i kontraster. Mm-hmm. Og når ting mødes, som ikke er fløde på fløde, men som er plus på minus. Eller sådan, der er noget i det, hvor det kriller helt i min krop, eller sådan, fordi jeg synes, det er så spændende, de der spændingsfelter, hvor at man ikke helt ved, om det skal man, hvor skal man stille den, altså skal man gå til højre eller venstre? Der er noget af det, der er så mega fedt. Så når der bliver noget lavet som West Side Story, som er et spændingsfelt på mange punkter, så er det bare mega interessant, men det er også mega svært at eksekvere. Fuldstændig. Altså, men det gjorde du så bare til. Tak. Okay. Men det er også noget af det, altså som sagt, hårdeste vokalt, jeg har prøvet. Og jeg har heller ikke prøvet at komme ud et sted, hvor jeg faktisk nogle gange til sidst i forløbet var bange for, om jeg kunne overleve det. Altså jeg nåede at have nogle dage, hvor jeg sad i make-up-stolen og begyndte at få sådan følelser af noget, der kunne minde om sådan små panikanfald, som jeg ikke har prøvet før. Fordi det var... Jeg havde 2 dage, hvor jeg blev nødt til at lægge mig, fordi jeg var overanstrengt på stemmen. Også fordi der var mange ting sådan, med produktionen, der var ret hårdt at være i. Og det kunne jeg også bare mærke, det gik på min stemme. Selvfølgelig. Så der var sådan de sidste 2 uger, hvor jeg sad og var sådan, jeg synes ikke, det er det sjoveste i dag. Nej. Fordi det var så også den der snak med, sådan, hvad for en form for ansvar føler man også, når man står med sådan en kæmpe rolle, til forskel fra for eksempel at være ensemble, som også er et ansvar, men en helt anden form for ansvar. Det var, at jeg var sådan, hvis ikke jeg går ind og sparker røv, så er det ikke så fedt altså at sidde og se på. Så det bliver jeg nødt til, men jeg er ikke sikker på, at jeg kan. Det var ret uhyggeligt. Det er mega uhyggeligt. At gå ud på scenen med, og det har jeg ikke prøvet før på den måde. Nej. Og sådan, men måtte bare acceptere nogle gange, at så knækkede jeg bare. Eller så kunne jeg ikke styre min stemme, men så måtte jeg komme videre. Altså så måtte jeg lade være med at slå mig selv i hovedet, og så er det bare videre. Det er bare hård øvelse, men det er rigtig god øvelse. Ja, helt vildt. Men det er bare benhårdt. Fuldstændig, men det er også fordi nogle gange i sådan rytmisk musical og pop, rock, der kan man bare sådan smadre igennem, og så må man godt knække lidt eller whatever. Ja. Men den her form for lyd, hvor alt skulle være rundt, frit, lækkert. Og folk kender det rigtig godt, ikke? Præcis. Altså der må ikke være en finger at sætte på det, men selvfølgelig er der det. Fordi vi også bare er mennesker. Præcis. Og her kommer der vand. Og her kommer der vand. Skål på det. Ja. Jeg tager også din tog. Ja, men det forstår jeg godt, det der ansvar. Har du nogensinde, eller har du det sådan, når du går på scenen, vil du gerne vide, hvis folk er inde? Ja. Det føler jeg en stor snak i vores branche generelt. Det er, at man har lyst til at vide, om folk er inde. Ja. Altså, om der er nogle publikummer, man kender. Ja. Eller producenter, eller hvem kunne det være? Altså, alle mulige. Hvis der bare nogen, man ved, der er der, synes du, det er rart? Nej, det tror jeg sgu ikke, jeg gør, er jeg kommet frem til. Det er faktisk virkelig en blanding, fordi der er nogle gange, hvor jeg kan mærke, at der er nogen, for eksempel af dig, eller altså mine tætte, hvor jeg sådan, jeg vil bare gerne have, at det er en god dag. Ja. Og jeg vil bare gerne have, at de synes, det er godt. Ja. Og så kan man ikke. Altså, så er man slet ikke fri. Nej. Fordi så får man jo selvbevidsthedens engel på skulderen. Hvordan oplever du det? Jamen, jeg oplever det bare fysisk ved, at jeg får tanker, der i momentet, jeg siger eller gør ting, dømmer det og siger, nå, det var sådan der. Ja, så når du er på scenen, når du så siger en replik, så er du sådan her, fuck, sagde jeg det godt? Ja. Var det rigtigt? Var det fedt sagt? Præcis. Eller sådan? Ja. Jeg tænker i stedet for at mærke. Ja. Altså, det er en god sag. Og det kan man sagtens komme igennem, men det er bare ikke lige så sjovt eller lige så fedt. Og man kommer heller ikke et sted hen, hvor det nødvendigvis er lige så godt. Eller naturligt. Eller naturligt sådan, at se på. Ja.
Men så er der nogle gange, hvor jeg sådan, hvor der er nogen ind og se noget, hvor jeg kan mærke, okay, det skal den kraftedeme have. Og så sparker jeg faktisk ekstra røv. Ja. Og jeg ved, jeg kan ikke helt bedømme, hvornår forskellen ligger. Nej. Måske faktisk med producenter, der er jeg sådan, Nu skal du fucking bare se mig. det fandme, ja, fuck klar. ja. Nu får jeg den fandme. Ja. Men jeg kan også huske, da vi spillede Spillemand på en tagryg på Det Nye Teater, der fik vi på et tidspunkt at vide, at Trine Dyrholm var inde og sagde det. Det fuckede mig fuldstændig op. For jeg ville bare gerne have, at hun skulle sidde og tænke, ej, det var meget godt, det han gjorde. Men sådan, og ja, det var en ret lille rolle, og der var ikke noget, altså sådan, hun har overhovedet ikke kigget på mig, hun kiggede på Tommy Kenter. Klart. Jeg har engang været med i en musical, hvor der var en scene, hvor at vi skulle være mega ked af det. Vi synger den her sang, og publikum, man kan bare se, at publikum bliver mega rørt af det, og bare sidder og hulker. Altså vi havde publikum bagefter, der kom ud til os og sagde, jeg hulkede i det sidste nummer, I lavede. Og jeg kan huske, at vi bliver meget overrasket, fordi at det, der sker op på scenen, er, at vi i den her scene, og Gud ved hvorfor, men vi begynder at lave sjov med hinanden på scenen. Så vi prøver på at få hinanden til at grine. Så man bliver ligesom nødt til at vende sig væk fra publikum for at grine af, og så stille sig tilbage og synge sangen. Og det skete bare så meget. Men det publikum oplever er bare, at vi, fordi vi måske står sådan her og griner, så betyder det sikkert, at vi står sådan her og græder. Ja. Og jeg synes bare, at det er en mega sådan, sjov historie på, hvordan at man kan opleve noget fra publikum af, som man ikke selv oplever på scenen faktisk. Ja. Jeg kan jo i hvert fald sige, at jeg selv har oplevet det moment, som jeg tror, du snakker om, både fra publikum, og så i en genopsætning selv at være med op på scenen. Ja. Og ja, der skete i hvert fald 2 forskellige ting. Der skete 2 meget forskellige ting. Men alligevel synes jeg, at det er ret smukt. Ja. Altså faktisk, at man kan være så investeret i det, og vi også forhåbentligvis på en eller anden måde har et eller andet bundniveau, der gør, at det ikke gør så meget, om man er 70% eller man er 110%. Ja. Og det kan nogle gange godt være lidt en betryggende ting. Ja. Uden at man, fordi jeg føler, når man selv står på scenen, så oplever man det ikke rigtigt på den måde. Hvis jeg har en følelse af, at jeg ikke er der i aften, så har jeg en følelse af, at det bare var noget pis. Ja. Hvor at jeg det er nogle gange de aftener, hvor publikum faktisk kommer hen og siger, hold op, du var godt nok nærværende. Hvor jeg har været sådan helt ude af mit hoved og tænkt alle mulige tanker, og så nogle dage, hvor jeg føler, at jeg er mega meget i det, så er det der, folk har været sådan, det var fint. Ja. Tak for oplevelsen. Det er fucking interessant. Ej, jeg siger virkelig meget fuck. Sådan ja, det. Ej, hvor du bander. Jeg mener det. Ja, du mener det. Nej, men det er meget interessant, at jeg får i hvert fald tit at vide, synes jeg, instruktører, at det vigtigste for en karakter og en skuespiller, det er, at man kan se, at de tænker tanker. Ja, det er rigtigt. Så altså, det kan jo sjovt nok, jamen, hvis du prøver at formidle et eller andet, og virkelig er i det, kan det jo være måske lidt sådan kan det have været lidt for en til en for nogle publikummer, men det der med, at du måske står og er et eller andet sted, så kan man se, at der foregår et eller andet for det der menneske. Ja, det er jo i virkeligheden meget menneskeligt at være et eller andet sted og snakke om noget andet. Ja. Og så tænke på, fuck, jeg skal også købe mælk, og jeg er også virkelig træt i dag. Men det er rigtigt altså, nok. Det er jo super det er jo fuldstændig ligegyldigt faktisk, hvilke tanker der er inde i personens hoved, for du kan ikke læse det. Men du kan bare læse, at der sker noget. Præcis. Ja. Ej, du er så nice og inspirerende at snakke med Søren. Er det rigtigt? Og vi er snart ved at løbe tør for tid. Men fordi jeg føler, at jeg kunne tale videre i uendeligheder. Men det kan godt være, at vi skal gøre det bagefter. Yeah. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at springe lidt til fremtiden for dig. Fordi du er jo i gang med flere ting nu. Yeah. Altså, du er både musical performer, men du er også i gang med at prøve at se, om du kan skabe dig en solokarriere inden for musik, hvilket jeg synes er mega nice. Og jeg har hørt en lille demo af noget på et tidspunkt, som jeg bare har haft kørende på repeat. Så det, jeg tror, der er god odds for dig. Men har du lyst til at sætte nogle ord på det? I form af, hvad du har lyst til, og hvad det måske skal være, eller ikke være? Jamen, det kommer så af, at
det team, jeg lavede Melodi Grand Prix med, som er Tim Skov og Martin Skriver og Søren Christensen. Ja. Gode drenge. Meget gode drenge. Ja. Det er nogle af dem. Der er også nogle flere med. Men Tim, som selv er soloartist og sangskriver og har altså snart 13 år på banen med det, fordi han selv vandt Melodi Grand Prix. Og ligesom det gjorde Martin Skriver også. Så du har nogle erfarne gutter det må man sige. På dit hold. Nogle meget, meget skønne gutter. Men at de... Tim han selv har kæmpet meget det der med at være, for det første, have vundet Melodi Grand Prix, blive stemplet som Melodi Grand Prix artist. Fordi på det tidspunkt var det virkelig svært så at komme ind i musikbranchen og blive taget seriøst. Så lavede han også nogle musical forestillinger faktisk bagefter, og igen fik sådan en vibe af, det er virkelig svært at bevæge sig i forskellige linjer, forskellige hvad kan man sige, genre, specielt i vores kunstneriske branche. Ja. Altså både musical, men også musikverdenen. Præcis. Jamen fordi der er jo så mange af os, der kan forskellige ting, men det har bare ikke altid været lovligt, eller man har ikke altid fået lov til at gøre flere ting ad gangen. Men så sagde han bare, da vi så lavede Melodi Grand Prix, så var han sådan, vil du ikke prøve det her? Jeg kan mærke, der er et eller andet mere i dig, end bare i gåseøjne at være med i Melodi Grand Prix. Og så sagde jeg bare ja med det samme. Det er jo en blanding af, at jeg både, altså det der med at være med i Melodi Grand Prix, var jo en drøm i sig selv, men at prøve at få lov til at komme ind i musikbranchen, er også en drøm, jeg egentlig ikke vidste, jeg havde. Ja. Og det er også fordi, hvordan kommer man lige det? Ja. Altså for jeg ved jo godt, kan lide at synge. Jeg ved, jeg elsker alt det musikalske, og bare det at være musiker i bund og grund. Det er sådan i virkeligheden min sådan, det er jo, som jeg også sagde til at starte med, det der med at være sanger, er jo det, der først og fremmest er det, jeg går ind i alt med, som sådan min comfort zone på en eller anden måde. Så det der med måske at undersøge det synes jeg bare lyder virkelig spændende. Og så er vi gået i gang med, også det der med at skrive, har jeg heller aldrig rigtig prøvet, før jeg skriver ret meget tekst selv, men at skrive musik aner jeg ikke noget om. Men så det der med nogle af de tekster, jeg har læst nogle af dine tekster, fordi vi lavede nogle nogle projekter sammen, hvor vi skulle selv skabe rigtig mange ting. Ja. Og du har et meget poetisk sprog. Bliver det i den form for sprog, at det kommer til at gå hen, eller? Det er jo en blanding, fordi det er jo i samarbejde med nogle andre, som har et andet univers end mig. Og de skriver faktisk mest på engelsk, men jeg skriver mest på dansk. Og det er jo så det, vi er gået med. Og man kan sige, tekstuniverset tager meget udgangspunkt i det tekstunivers, jeg har, men så med, bliver det jo influeret af, hvad Tim kommer med, og hvad Søren kommer med. Men jeg synes, det er virkelig interessant at sætte sig ind i et rum, og fuldstændig være herre over selv, hvad det er, der sker derinde, og hvad der kommer ud, og fordi det er mit ansigt, og det er mig, og der er ikke nogen instruktør på, eller nogen, der skal bestemme noget. Kommer du så til at hedde Søren Torpegaard Lund? Det tror jeg ikke. Nej, spændende. Nej, jeg er i gang med at finde et kunstnernavn, og jeg synes, det er virkelig svært, fordi det er jo også, jeg skal jo også acceptere mig selv, og respektere mig selv som kunstner og artist, og det kræver også lige noget, at skulle sige sådan, det vil jeg gerne det her. Men det er en meget god måde sådan at genføde sig selv på, at sige, og nu kommer jeg ud med det her, i det her navn. Så vi har nogle forskellige bud op at køre, men det handler også kommer også an på, hvad vi skriver og finder ud af, hvad det skal være. Jeg er interesseret i at høre om i forhold til, fordi nu har vi snakket noget sangteknisk i musicalbranchen, om udfordrer du dig selv sangmæssigt i det her aspekt, eller i den her format, eller er det mere, hvad der føles rart at synge for dig, hvis du forstår, hvad jeg mener? Ja, 100%. Både og, vil jeg sige, fordi det, der er vigtigst for mig, det er, at jeg ikke skal sådan omforme min stemme. Det skal bare komme ud lige præcis, som det kommer ud. Jeg vil ikke tænke over sådan genrebestemte ting, som sådan, altså jo selvfølgelig, hvis jeg skriver en popsang, så er det jo pop, men det er på en helt anden måde, bare sådan helt ufiltreret, den stemme, jeg har, der kommer ud. Men samtidig så er der også noget sangteknisk i forhold til at sætte sig ind i et studie, som er anderledes. Ja, det er rigtigt, ja. Fordi det er jo en helt anden og meget mere nærværende, og meget mere sådan, eller ikke nærværende, men afstrippet stemme, man skal have. Fordi du skal helt tæt på den der
mikrofon, og så du behøver ikke gøre så meget for, at det lyder fedt. Faktisk skal du gøre mindre, end du er vant til på en scene jo. Ja. For at det lyder nærværende. Men så den sang, vi lige har skrevet, der Tim, der udfordrede han mig. Fordi jeg kunne mærke, at jeg var sådan, jeg er meget, der er vi meget forskellige. Han er meget sådan all out, og lad os bare store spadestik og kæmpe toner og sådan noget, hvor jeg var sådan, det skal være smagfuldt, og det er stille og roligt. Men hvor han var sådan, nej, vi skal da bare, altså du kan jo, så lad os da bare prøve. Så der først var jeg sådan, kan vi ikke sætte den 2 toner ned, den her toneart, og han var sådan, her er jeg komfortabel. Ja, han var sådan, gør det dog. Fedt. Og så endte vi med at gøre det, og så endte jeg med at synes, det faktisk var super fedt, fordi at vi så i starten for eksempel har noget helt andet, der er meget kontrast til det store, som er helt nærværende og småt, og en mindre lyd. Jeg tror, det er det, jeg synes, der er interessant ved den kunstner og artist, jeg gerne vil være, det er netop at arbejde med kontrasterne, fordi det synes jeg er fedt at lytte til, når man blander noget sammen, og at det ikke bliver kun en tangent, man kører ud af. Du har jo også et helt bagland af musicaltræning og sådan, og så du har jo en masse teknik, hvor du kan en masse ting. Så jeg forstår godt, at Tim er sådan her, det skal vi da bruge. Altså, vi skal bruge hele dit katalog, eller sådan. Men det er måske det, jeg tænkte, jeg var bange for, at nu er jeg i en anden verden her, og ja, det er rigtigt. Man skal ikke for meget her, når man er artist. Og sådan. Det skal ikke lyde af for meget. Men så tænker jeg også på sådan som Jada, lige nu, som jo bare har en kæmpe stemme. Hun er ikke bange for at bruge den overhovedet. Præcis. Du ved, hvor jeg sådan, vi skal jo bare gå all out. Og det er jo igen på en eller anden måde, det vi snakkede om med operasangeren og musicalsangeren, at nu er det bare her popsangeren og musicalsangeren. Det kan godt være, at nogle af tingene minder mere om hinanden, eller sådan, men der er en anden form for sanger i en musicalsanger, end der er i en popsanger. Ja. Og det er jo, jeg synes, det er mega spændende, det der med at merge det, eller sådan, og det tror jeg måske også, at det drengene har set i dig. Ja, og jeg tror, at det, som jeg som musical performer og skuespiller kan tage med ind i studiet, det er, at jeg ved, hvad det vil sige at fortælle en historie med en sang. Og det er jo ikke, at man skal jo ikke spille det, man laver derinde, men noget af det, jeg nogle gange tænder af på ved at høre en popsang, det er, at det ikke vil nok. Altså, at man kunne godt gå mere ind i, at hvad er følelsen her? Hvad er det, vi prøver at fortælle? Ja. Og ligesom en musical-sang, lave et valg om, at nu går jeg op på den her tone og synger det høje E, fordi det fucking gør ondt på mig, at jeg skal have den her følelse. Præcis. Og det er jo det, som vi i hvert fald har lært på skolen meget af. Gå nu ned og nørd den der node, for der er altså en grund til, at du synger lige præcis den her tone, og ikke en, der var lavere eller højere. Eller sådan. Så det, jeg ved ikke, nu overtog jeg bare. Nej, men det er fuldstændig det der, og det er det, jeg tror, der er din gave. Det er din gave til det, og som gør mig til en artist, man måske ikke har set før på samme måde. Ja. Og stadig så ved jeg ingenting om, hvad det er, jeg skal endnu, fordi der er så mange, jeg har så mange ting, jeg gerne vil prøve, og jeg føler, at der er så mange genrer, jeg kan også, som jeg gerne vil undersøge. Så det er mega spændende at se, hvad det bliver til. Ej, det er fucking spændende, så. Yeah. Ej, jeg vil bare sige tusind tak, fordi at du har lyst til at være med her i dag i Unisont. Det er jeg meget glad for. Og tak, fordi du har lyst til at dele ud af din viden og dine erfaringer. Og ja, du er et meget inspirerende menneske, og det kan være, at jeg bringer dig tilbage en dag igen, hvor vi skal snakke noget mere, fordi jeg føler, at der er mange ting, vi kunne snakke mere om. Men tak for det, og tak for jer, og fordi I så med. Lige om lidt, så synger vi en sang, og jeg skal bare lige have dig til at fortælle, hvad for en sang du har taget med. Ja. Eller du har valgt. Ja, men jeg har valgt, og først og fremmest vil jeg også sige tak, fordi jeg måtte komme. Det synes jeg er mega, det er så dejligt at blive inviteret ind i dit rum. Nå, dejligt. Ja. Nej, men jeg har taget, jeg havde en lang liste, jeg sendte til dig med ting, jeg havde lyst til at synge, og det er egentlig endt med at blive noget andet end det, jeg egentlig havde lyst til på en eller anden måde, men som også er lidt fedt. For jeg har valgt at tage The Climb, Miley Cyrus, Hannah Montana sangen. Og det er fordi, det er sådan det er lidt guilty pleasure. Ja. Det er et nummer, jeg har haft på sådan en sangliste i ret lang tid. Og det der med nogle gange også at være i et format, hvor man bare kan synge noget, fordi man har lyst. Og det er faktisk ikke fordi, at jo, men sangen er jo noget specielt, fordi det er en banger, men den er også ret kliché-agtig på mange måder, men den er også bare fucking god. Det er en god sang, og den er virkelig godt skrevet.
Men så glæder jeg mig til at gøre den til et duetformat og se os, hvilken... Jeg vil ikke helt, tror jeg, synge den på den måde, den er skrevet. Jeg vil gerne have en lidt anden vibe frem, så det skal vi lige finde ud af, hvordan vi gør. Så det glæder jeg mig til. Det gør vi. Vi gør det. I can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying, you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying, gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain, I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there, ain't about what's waiting on the other side. It's the climb, the struggles I'm facing, the chances I'm taking, sometimes might knock me down, but no, I'm not breaking. I may not know it, but these are the moments that I'm gonna remember most. You just gotta keep going, and I gotta be strong. Just keep pushing on, 'cause there's always gonna be another mountain, I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there, ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. Oh yeah, yeah. There's always gonna be another mountain, I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there, ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. Yeah, yeah, yeah. Keep on moving, keep climbing, keep the faith, baby. It's all about the climb. Keep the faith, keep your faith. It's all about the climb.